Hvad siger Stefan til morgenen nu? Morgen nummer 3. Nu, vi havde jo nogle lige ved næsten chancer i går. Men der manglede lige det sidste. Så nu krydser vi rigtig meget fingre for her til morgen, at vi kan være godt heldige. Desværre er der sådan en ret tåget dise, så vi kan ikke se sådan mega langt, men vi ser om ikke det kan lade sig gøre. Vi håber. Vi satser. Kom så, Stefan. Okay, skyd. Ja. Så lykkes det. Hold nu op. Hvad siger du til det, Stefan? Jamen, Var det brunst? det var brunst. Det var mega fedt. Det er faktisk lidt sjovt, fordi vi var herude forbi i går, hvor at Frederik han ser en buk, der forsvinder ind i majsen, som vi tænker, Frederik når sige, det er en god buk. Og så kommer vi jo så herude her til morgen og ser en buk stå hernede, som vi prøver at gå ind på, se om vi kunne kalde lidt tættere for at se, hvad det var. Men det viser at være en lille, mindre gaffel. Så ser vi bukken bagved, han kommer bare lige ind på kald. Og hvad har vi skudt ham på? Ikke 70 meter? Ja, 70 meter eller sådan noget. Ja. Så får han trykket, og han faldt ned, så nu skal vi ud og kigge. Jeg er i tvivl om, hvor mange sprosser og sådan noget, men Jeg ved ingenting. han så fin ud. Han så bare fin ud. Ja, ved du hvad, jeg synes det var en fed situation. Det er sgu da en kæmpe situation. Jeg smider. Og der er 6 ender på ham. Ja, det er der. Olie, tror jeg. Okay. Den er da fed. Ej, han er sgu flot. Det er perfekt. Ja, perfekt. Ja, han er måske en 23-24. Prøv at se noget rosenkrans. Fed buk, mand. Fed buk. Han er flot. Ja. Her har vi ham så. En mega fed situation. Vi kommer op på hjørnet af nogle majs. Og ja, som sagt, i går der ser vi en buk herude, som vi så ikke får synet mere på. Som Frederik når at sige, jeg tror han er god. Så vi kommer forbi her til morgen, der kommer en lille gaffel. Men vi har besluttet os for at prøve at kalde alligevel. Og så bagved, der kommer altså en buk, hvor man bare kan se, der er noget mellem ørerne der. Og han kommer jamen, næsten som skudt ud af en kanon. Han går bare direkte op mod os. Og jamen, så er han inde på hvad, en 65, måske 70 meter. Så er det som om, han måske fornemmer os, og så tænker jeg, så får han altså en. Stod han godt nok kigge lidt på os, men Jamen, det blev han hurtigt færdig med. Og så fik han jordforbindelse, og så kommer vi hen til en... Ej, jeg synes fandme, han er flot. Jeg synes satme, han er flot. Super fin højde og god rosenkranse, fed perler og en flot farve. Super buk. En kanonstart på morgenen. Selvom vi havde lidt med disen også og togen, så finder vi et sted her, hvor der er til at se.
Hvad så, Frederik? Hvordan ser det ud med morgenen? Morgenen er vild jo. I har lige set Stefan, han har lavet en af de fedeste situationer, vi har fået hernede. Vi har en sol, der kommer op nu. Vi har tog, der er lettet. Der er meget, meget let helt ude i horisonten. Det bliver en kongemorgen, den her. Nu ser vi, om det kan være, at det er morgenen, hvor Stefan og jeg, vi skal nå at skyde en buk hver med samme bil. Det har været lidt svært for os lige, og vi skal jo lave film og sådan noget. Alting tager altså bare længere tid, end man lige tænker, når man sidder derhjemme og ser selve filmen. Men vi tror virkelig på det nu. Vi har prime time stadigvæk. I hvert fald lige 1,5 time nu. Så vi håber på det og krydser fingre. Nej. Den sprang. Det var virkelig med det samme. Nej, det var sandt. Wow! Kom nu derovre. Han ser også flot ud. Ja. Satans. Kom nu, mand. Jeg troede, jeg fik ham, da han kom. Ja. Jeg er jo sikker på, at du fik ham. Stop op. Der er 1 sekund forskel. Nej, kom nu. Ja. Han har truffet. Ja. Så nu må du snakke. Vi finder ham. Vi finder ham. Hvad sker der? Men hallo mand. Vi spotter en buk hernede. Og vi kan bare se, at han er i hvert fald lys i toppen. Og god.
Så kommer vi herned, han springer lige med det samme, vi kommer rundt om hjørnet. Jeg tænkte, det var perfekt, vi kommer rundt om hjørnet. Små 100 meter til ham. Og vi har solen heroppe, så vi var egentlig kommet ind i skyggen. Og det passer jo vældig godt til os lige i forhold til silhuetterne. Men han springer. Vi er nødt over kun lige at se røven af ham. Ind. Begynder vi at kalde, kommer der råb med 2 lam. Herude står, vel selvfølgelig tættere på os, ved godt, det er noget skidt. Buk kommer lige pludselig farende den anden vej for at få fat i hindråen her. Han havde ellers en rå. Og så kan jeg faktisk ikke helt forklare det, fordi det sprøjter rundt med råer. Bukken kommer ud, løber, står ikke stille. Ind i skoven igen. Kald. Råen kommer ud, bukken i røven af den. Og så er jeg faktisk lige ved at skyde ham, mens han kun lige står og stikker hovedet op herovre. Men så vælger han at tage skridt igen. Alle de gange, han har været ude og bevise sig, så han aldrig står stille i mere end maks 2 sekunder. Og så tænker jeg, så jeg må lige afgive et lidt hurtigt skud. Måske er det lidt lavt. Det er nok lidt længere, end jeg lige havde regnet med derover. Der er i hvert fald et godt stykke over 100. Og det er han er truffet? Han er bestemt truffet, fordi, og så går han i skoven. Ja. Altså, det er vanvittigt i morgen. Så bliver skudt en hver, Stefan, hvis vi finder den her. Men vi skal finde den. Jeg har et godt træk på ham, men jeg tror, den er lav, kuglen. Men han er truffet. Det er i hvert fald, hvad jeg vurderer, når jeg ser ham. Skudtegn. Ja. Klar skudtegn. Ja. Og han hænger også på det ene forben, da han løber. Ja. Jeg har sat med ingen svejs. Og han bruger lige kigger den. Ej, nu har jeg en dårlig fornemmelse. Det går meget hurtigt fra 0 til 100 her. Den er der, eller hvad? Det tror jeg måske. Er det det, han siger? Det tror jeg. Wow, den har ikke givet. Hvis det er rigtigt, så har den ikke givet sådan en dråbe at gå på. Ikke en dråbe har den givet os, hvis det er rigtigt. Ja. Han slæber i et eller andet. Han kommer med den. Han er glad. Gudebok. Okay, Stefan. Okay. Mand, det lykkes. Okay. Wow, Stefan. Nå, Frederik. Har du luft til det? Jamen, det er vild morgen. Den her situation, det var sådan en, hvor man jeg ved ikke, om det har måske været 5 minutter, vi har stået der. Men i 5 minutter, der når man at tænke, ej, vi missede den. Nu kommer den. Nu er chancen der igen. Nu misser vi den igen. Nu kommer den. Nu er chancen der igen. Så misser vi den igen, hvor vi ikke fik skud. Så kom den igen ud på en helt nyhøstet mark. Og så måtte vi altså til at tælle lidt hurtigt og gøre noget rimelig hurtigt. Men nu ligger den her. En super flot buk. Venstre stang er mega stærk. Den forårsbros her er lige så tyk som de små bukkes normale stang. Højre stang er en lille smule mere, den er lidt svagere, men sådan lidt mere glat i det og buer lidt. Herom bagpå har han et par gode perler. Men en af de fedeste situationer i solskin ude på en nyhøstet mark, igen lige for at sætte prikken over i på en morgen, hvor Stefan også har kaldt en super flot buk ind. Det bliver en god morgenmad. Det bliver rigtig god morgenmad. Jeg har aldrig været med til noget lignende overhovedet. Det skal man lige lade være med at stresse over. Man skal bare lige være her. Ja. Fordi det går hurtigt lige nu. Flot buk. Det går Super vildt flot hurtigt. Bang!
kom kørende hjem. Så spotter vi en. Det er en fin 6-ender. Det er ikke nogen af de store. Men vi har verdens fedeste morgen. Og nu fik vi lige en fed pyrs på den her også. Han stikker lige hovedet op. Viser mig lige halsen hernede i lille sø. Skrup. Vådområde. Vanvittigt. Jeg troede egentlig til at starte med, at der kan jeg ikke rigtig skyde. Men han har en rimelig bred hals. Går jeg lige lidt ned under. Og så får jeg egentlig OK skud til ham. Og han gik ned. Vi runder morgenen af med en super fed 6-ender her. Slet ikke i den kaliber, vi er egentlig har gået efter herude. Men den var i en fed situation i igen de her smukke nyhøstede marker, hvor bugtene skinner, sprosserne lyser helt op i solen. Og så det her helt hvide hoved, det afslørede ham jo næsten herude på marken. Fantastisk situation, og fantastisk morgen, vi runder af med sådan en buk. Så har vi sidste aften i aften, og så går turen hjem af. Men nu nyder vi lige det her herude i solen, og så er det hjem og have morgenmad. Den er ikke særlig stor. Det ligner en morder. Jeg skyder ham. Har du ham? Ja. Det er brunst. Det er brunst. Nå, det er bedst. Kom eddermame godt nok ind. Han kom sgu godt. Siger Stefan. Så sidder vi her i den polske natur, som det er bedst. Solen den står lidt lavt på himlen. Smuk aften. Og vi stod lige og kaldte heroppe i et øjeblik, så kommer bukken springende heroppe bagfra. Og kan med det samme se, at han er selvfølgelig den her mørke opsats, den springer i øjnene. Og da han kommer tættere på, så kan jeg se, at der er ingen sprosser. Så tænker jeg, det er jo ikke noget, det her det er jo ikke noget i nærheden af medalje, men situationen og oplevelsen og det hele, det var sgu bare super. Så jeg synes, at ham ville jeg godt skyde. Så skød jeg ham på hvad, måske 40-50 meter. Ja. Så det var helt kanon. Det var virkelig godt. Yes. Fedt, mand. Lidt sjov buk. Helt vild. Helt mærkelig. Jeg kan ikke finde ud af ham. Stængeren er sådan helt forslået næsten og ridset opad. Meget, meget mærkeligt. Om det er gammel eller... Ja, det ved jeg ikke. Nej. Men det kan være, at vi kan se, når han bliver kogt af. Tænker jeg.
godt skyde ham på nakken. Wow. Jeg troede, at den var svær, fordi at busken er jo... Altså, den går ligesom indad, og lige der, hvor vi skal skyde, der går den ud af, så vi skal faktisk langt ud i synsfeltet på ham. Ja. Og så er vi lidt miskommunikeret i og med, at guiden begynder også at ville stoppe den. Der er den altså stadigvæk 2 meter fra, jeg kan skyde. Ja. Ja. Men vi skal ned og kigge. Ja. Det var lidt en crazy skud. Jeg havde en god fornemmelse, men det var virkelig ikke et skud, man normalt tager, medmindre man står i de sidste lyse timer og den sidste outing nede i Polen. Og så er det en god buk. For det havde jeg fornemmelsen af, det var. Det var det. Det er det. Ja. Han er glad dernede. Så skal vi hen og se den. Han gemmer den nede i kornet. Den er super flot. Ja. Okay, jeg synes, det var... Ja, det er lidt mere skråt. Ja. Op fra busken, ja. Ja. Moment. Den er flot. Den er flot. Ja. Så er vi i den døende time af Polens turen, og sådan en seksender præsenterer sig. Spændende pyrs op langs lægebæltet her, og så står han ude i det høje korn. En ting, man er nødt til i hvert fald at tænke over, når man skal herned, og det har været lidt en sen høst, det er, at markerne ofte selvfølgelig ikke er høstet. Så skal man, det vil være en fordel at lige have trænet lidt ekstra præcisionsskydning, for det kommer altså ud i nogle situationer, man nok ikke vil sætte sig selv ud i, normalt hjemme i Danmark på bukkejagt. Men det giver pote, hvis man er sikker i sin skud, og tør at tage skuddet, når det er, man er her. Den her er ekstremt flot. God højde, helt fornuftig tykkelse, flotte rosenkrans, og så sprosser i en helt vanvittig klasse. Den er jeg sindssygt glad for. Vildt flot buk. Det var Helt vildt. med mindre det går helt vildt for sig tæt på, og nok måske den sidste buk, vi får fat i nede i Polen. Men vi har måske lige lidt lys tilbage her, hvor vi ser, om vi kan jagte det sidste spøgelse til Stefan. Men den her lukker i hvert fald min Polen-tur af. Tusind tak, fordi I vil se med på denne her omgang bukkejagt i Polen. Jeg vil gerne lige knytte nogle kommentarer til især de her skud, som blev skudt i den her video, og også i den forrige video. Når det er, man kommer ned til et område som det her, hvor vi i forvejen har fået at vide, at vi skal gøre os klar, vi skal træne os op til at skyde på halsen, eller til at skyde i hvert fald på alternative områder, end hvad vi er helt vant til herhjemme i Danmark, så er det selvfølgelig noget, vi er ude at træne, noget vi er ude at være sikre på, at det er noget, vi kan sørge for at gøre på en helt forsvarlig måde. Samtidig bliver man også briefet, når man kommer på nogle rejser som det her på, hvordan er det helt nøjagtigt jagten hernede foregår, hvordan er deres regler, og hvordan er det, at de dyrker jagt, og hvad er det for nogle måder, de gør. Og de er altså oftest anderledes end det, vi gør i Danmark, og derfor kan det godt se meget, meget voldsomt ud, og især i sådan en video som det her, nu har jeg lige sat og lavet videoen. Så jeg vil gerne fortælle jer, at op til sådan en rejse som den her, så er vi ude at træne, vi er ude at blive briefet på, hvordan og hvorledes vi har nogle bestemte signaler, håndsignaler, vi laver med vores guides. Er skuddet OK? Mener de, at skuddet er OK her i forhold til i forhold til baggrund og så videre. Vi er selvfølgelig selv ansvaret for stadigvæk at vurdere vores kuglefang, men hvad har vi yderligere om bag ved skoven og så videre. Alt det her, det har vi signaler for. Så det vil jeg bare gerne lige fortælle jer, at de ting er der taget højde for, inden alle skud i den video her er afgivet, og det er der som udgangspunkt i
de fleste film, I ser, der har med jagtrejser at gøre, da folk er blevet briefet, og folk har lavet aftaler med guidesne omkring signaler osv. Men tusind tak, fordi I vil se med, og glæder jer til næste gang.